Rultbort med de korte arme. En billedbog af Nanna Pedersen og Martin Okjær Christensen. Der var engang en dreng, der hed Rultbort. Han havde meget korte arme. Alle grinte af Rultbort, fordi han havde så korte arme. Det var ikke sjovt. Rultbort kunne heller ikke noget ting, som var meget højt oppe. Det var ikke sjovt at være Rultbort. Rultbort prøvede at hoppe for at nå, men han kom altid til skade. Rultbort prøvede alle mulige ting for at få sine arme til at blive længere, men der var ingenting, der virkede. For det meste kom Rultbort til skade. Men det værste var, at Rultbort ikke havde nogen venner. De lavede alle sammen bare sjov med hans arme. En, der laver sjov. Rultbort var helt alene, og det var regnvejr og meget trist. Men en dag hørte Rultbort en lyd. Det var en giraf. Den var også helt alene. Giraffen havde en meget lang hals. Skal vi være venner? Det ville Rultbort så gerne. Giraffen hed Esmeralda. Esmeralda kunne nok ting, som var meget højt oppe. Det var smart. Alle grinte stadig af Rultbort. Men nu var han sammen med Esmeralda. Og de grinte også af den. Så det gjorde ikke noget. Så nu var alting godt. Slut. Rultbort og Esmeralda er fiktive karakterer. Alle ligheder med tidligere eller nulevende personer er tilfældige.